Jadå? Hey, må jeg lige se en overskæg? Jeg skal bare lade noget i frenzy. Nej! Kom nu! Skal vi se noget TikTok? Og nu er jeg sådan en oppe. Philip, nu har jeg fået noget. Det får du at se.
like your sketchers, you like me, my Gucci shoes. I'll buy you the person if you show me your boobs. I like your sketchers, you like me too. Bring your friends, all of us in the pool. That little bitch on my dick, make a rule. Tell you, fuck. Thank you.
Mega meget. Jo, hallo. Må jeg få lidt mere end det her? Skal vi sige to stykker mere? Okay. Man skal putte dem i vand, og den skal være der i 5 minutter, og man må tage den op i 6 minutter.
Tschüss, ciao. Wir machen nur noch 2. Nein, 3. Okay, 3. Ik zeg maar. Zo, zo. Zo, zo maar af van. Du steeds niet nog voor die je geteld hebt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Zo maar af voor 12. Voor die. Ja, maar af voor 12. Dit is lekker. Ja, er dit einiger. Ja. Maar du mag af voor 12. I think I'm losing my mind. Two, three, four, five. Six. Seven. Eight. Eight. Yo, get it dirty, not me. Du hältst halt, wa? Wie? Ja, ich hält halt. Elbe. Toll. Kein mehr. Nein, wir brauchen hier nicht mehr. Oh, ich bin auf dem Hügel. Ich habe zwei Hügel. Ja.
mit. Fuck yeah, I got him. Thank you.
So don't be afraid.
Thank you.